Det her video er sponsoreret af Danske Spiller. Martin, hvad er det, I skal ud og gøre nu? Vi skal ud og overraske nogle børn på den her FCN-camp her, så vi har bestilt godt vejr. Der var for ja. De skal være sådan, så man kan tage den med. Og...